Det er lørdag, og vi har Allan her med fisk på. Ja, gå væk, så der, han ikke løber ind i dig. Den er edderrøgnende stor. Det er med en kongelaks. Er det? Nej, den er godt nok kroget. Nej, det er en koho. Kom lige over og blive fotograferet, du. Den har rullet sammen lignende, eller hvad? Nej. Ja, den har så. Okay. Kommer han sgu hen til dig, Jens. Ja, det er han. Det er rigtig flot. Og så tog vi lige et udløb. Stop, I said, pass på. Skal vi hjælpe dig? Der er også lus på. Ja.
Det er så flot. Ja, den er fin. Ja, det er. Det er sgu ikke... Det kan du ikke klage ret meget over. Aldrig.